Åh, hej folkens! Åh, hej folkens! Velkommen til endnu en Er det løgn? På Rommelis Twitter-kanalen. Det er en måske en lidt anderledes måde at lave blindsmagning på, men det har været en succes alle de andre gange, så hvorfor ikke prøve igen? Og plottet med de her blindsmagninger, det er nemlig fordi, når man ser reklamer for legeprodukter og ja, generelt egentlig bare for eksempel sodavand, der ikke har sukker, hvad er det så altid, man hører? Man hører altid, nul sukker, samme smag. Nul smag, samme sukker. Ja, lige præcis. Og det vil vi gerne teste, om det rent faktisk passer. Fordi de påstår altid, at det smager så ens, og du kan næsten ikke smage forskel. Men alligevel, så er der ingen kalorier i, fordi der er sødemiddel i stedet for. Så det vil vi rigtig gerne teste. Og i dag prøver vi appelsinsodavand, som I spurgte om derude. Yeah. Og der har vi valgt tre forskellige brands. Yes. Jeg viste fire fingre. GG. Men anyway, de brands, som vi har med i denne her episode, det er Fanta! Det, den er sådan obligatorisk, men jeg er på rimelig skuffet, hvis vi ikke har Fanta med. Vi har Freeway! Som er en sodavand fra Lidl. Yes, en rigtig klassiker. En god en. En god en, rigtig god en. Og den sidste, vi har, det er Squash. Harbo squash, så det er ikke den der squash. Det er ikke den der squash, I tænker på. Coca-Cola, men det er den her. Squish. Og så har vi selvfølgelig også deres light versioner herovre. Vi har stillet dem op efter, hvor mange kalorier der er i. Det vil sige, Fanta har mest, Freeway har anden mest, og de er meget ens. Det er 43 og 40, og den her den har kun 35, så den er faktisk ikke så slem igen. Så har vi bagefter det her light her, og det går fra 5, 4 og 3. Så det er basically, du ved, der er ikke. Sukker i. Det er sådan meget lige til. Der er altid et eller andet, det med, at der er lidt appelsinjuice i og sådan noget. Det kommer nok rigtig udenom, at der er en lille bitte smule i det. Ja. Men så, anyway, ja. Vi har selvfølgelig det klassiske system med, at vi har nogle klemmer. Klemmer? Ude fra vores næsten yndlingsfarver. Ja. Og ja, det vil vi så klemme på de kopper, som der selvfølgelig bliver rykket lidt rundt på. Og så må vi så finde ud af, om der er noget af det, der er light eller ikke er light. Og hvis man gætter rigtigt med, hvilken type sodavand det er, altså om det er light, så får man et point. Hvis man gætter rigtigt, hvad mærke det er, så får man også et point. Og hvis man gætter helt rigtigt, får man et point mere. Så man kan få tre point, hvis for man en. Gætter helt ja. Rigtigt. Lige præcis. Så der er en nem, god måde at få en del point. Og især hvis man bare kan smage det light, men man ikke rigtig kan smage, hvad for en sodavand der er, jamen, så er der jo stadigvæk mulighed for et point. Og I bemærker nok en ting. Den er bogstaveligt talt gul, i stedet for alle de andre. Så vi bruger nogle kaffekopper her, sådan nogle skjulte kopper. Det er lidt mærkeligt, når der bogstaveligt talt står kaffe latte, cappuccino og kaffe på dem, men det er lidt fjollet, men det er ikke fordi, det kommer til at ændre smagen, når det kommer i de her kopper. Nej. Og så har vi selvfølgelig også låget på. Så det bliver lidt akavet at drikke på, men det er nok den bedste måde, vi kan gøre det for at skjule farverne på dem. Ja, det gør i hvert fald, at vi har mulighed for det. Ja. Så ved du hvad, lad os bare få hældt op. Faktisk nu, når vi sidder lige og blander op, ikke? Jeg har faktisk den fordel omkring appelsinsodavand. Jeg har drukket rigtig, rigtig meget light appelsinsodavand som lille. Og jeg kunne faktisk ikke rigtig smage den store forskel på dem, der var light og ikke light, må jeg være ærlig at sige. Så det er lidt det, jeg antager i den her episode, at jeg ikke kommer til at kunne smage forskellen. Men hvem ved, måske er der monster store forskel, og det er sindssygt nemt at regne ud, hvad der er light og ikke light. Men det er det, der er lidt spændende. Det er jo det, der er charme ved den her type blindsmagning. Jeg synes, det er virkelig sjov idé. Skal vi bare springe regner ud? Regner du med, at du kan se, kende forskel? Jeg ved det ikke, fordi jeg har mistet al selvtilliden tilbage fra energidrikken, hvor jeg gættede alt forkert. Det var så pinligt. Nu skal folk jo se videoen for at se, hvor dårlig du var. Og hvad? Var du ikke noget? Ved du hvad, jeg starter bare med den her. Okay. Jeg var også tørst i det hele, så er der sådan godt værre. Man skal nok lade være med at kigge ned i hullet, bare du ikke, for man kan jo godt se, at den ene af dem, den er meget tydelig gul i forhold til. Jamen, jeg har ikke lyst til at snyde mig selv, jo. Hvorfor har du lavet den gul i forhold til den anden, der er orange? Den smager light, tror jeg. Den smager meget appelsin, faktisk. Den er light. Ja, ikke også? Den er light. Og den smager virkelig meget appelsin. Sådan kraftigt. Men nærmest som om der er sådan en appelsinekstrakt i. Sådan lidt citronagtigt også, faktisk. Jeg kan godt forestille mig, det er Freeway light. Okay. Men eller Fanta. Eller Fanta Zero. Det kunne det også godt være. Nå, det kunne det også godt. Men det er light. Den er light. Den er light, den er light. Sige. Den kan smages. Men får sådan der eftersmag af light. Ja, den smager light. Bare vent til den slet ikke er light, og vi bare sidder her og siger, den er light, og den tager den ikke. I guess det er en ikke light. Den er jeg ikke så stor fan af, den her. Nej, det er jeg heller ikke. Den smager sådan lidt spøjst. Jeg har ideen, at det er en af de der squash,
Om det er light eller normale, det ved jeg godt nok ikke helt, men jeg er ikke så glad for den. Jeg kan ikke lide eftersmagen. Nej, den er speciel. Den smager lidt af pap. hvad har du sat? Freeway light. Tror du, det er freeway? Okay, men... Nå, no, den kan ikke rigtig så godt. Hvorfor satte vi den egentlig på klemmer, når vi ikke har de standard glas? Vi tænker ikke over. Ups. Okay, lige nu der vil jeg sætte mine to på den her. Det er begge squash. Jeg tror simpelthen, det er squash. Og jeg tror, det her det er freeway light. Yes. Er det alle lighten over i højre side, eller hvad? Eller er det bare os, der ikke kan kende forskel? Det smager også af light. Det smager også af light, ikke? Og den der, det er squash light. Wow, hvor er det svært at se forskel på dem, ikke? Ja, den ene står der light, den anden står der orange. Og det var også, at de har begge et hvidt låg. Det er mega snyd. Jeg synes godt nok, den der er smagsløs. Den smager ikke, altså den smager bare af vanden. Med lidt appelsinsaft i, den er ikke så stor fan af. Er det også light? Nej, det er ikke light den her. Den er ikke light. Okay, jeg skal lige være sikker. Men hvad det er, det ved jeg ikke. Jeg tror faktisk, det kan være risikere at være... Altså ikke en bøvs, men... Det er sukker. Jeg tror det... Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Jeg prøver den ene. Jeg tør heller ikke sætte den på den endnu. Hvad? Jeg har ikke fået lov til at smage den endnu. Den er også smagsløs. Den smager også bare vand med citronsmag. Jeg er faktisk rimelig sikker på de der tre med sukker. Really? Jeg kan godt lide, okay, det sjov er at se, ikke? Lige nu ligner det, at vi klokkeklart kan smage, om der er sukker eller ej. Jeg har ingen idé. Lige nu ligner det, at vi har super nemt ved det. Men alt kan vise sig at være forkert. Det kan vise sig, at vi er helt galt på den. Jeg har det ikke super nemt ved det her. Jeg synes faktisk, den er sværere. Jeg har faktisk ingen idé lige nu. Jeg er sådan virkelig... Jeg er forvirret. Den er decideret klam, den her. Den er virkelig ulækker. Jamen, der er to af dem, der bare smager af vanden. Jeg tror, det var... Nu kan jeg forvirre, hvor lag de derhenne. Du tager min af. De lå derpå, ja. Jeg ved det ikke. Jeg er så forvirret. Det her er bare sviskes undskyld for at drikke appelsinsoda og vand. Lækkert. Men hvor er mit sidste skilt hen? Se! Det bliver ikke lækkert der. Jeg tror noget af den stil. Jeg er ikke helt sikker. Lige nu der sidder jeg altså bare og gætter på værlig. Hvorfor smager de tre light af prut? De er mega dårlige. De smager af vand. Det værste er, jeg synes altid som lille elskede jeg dem, der ikke havde dem, der var light. Men nu er sådan, at de ikke... Især den derovre. Den herovre er virkelig ulækker. Hvad for en? Den der. Den er klar. Det var den første, vi smagte den der. Okay, den er ulækker. Men de er ulækre, ikke? Så er det sådan et... Hvem? Og den der er også ulækker. De er faktisk alle sammen ulækre, det er light, altså. Bare vent til det slet ikke er, fordi det er light. Det er bare, fordi der gætter forkert. Jeg hader... Den er også ulækker. Nå, jeg må ikke ændre mit svar, men problemet er, at jeg så bunden af den. Siske! Jeg må ikke ændre mit svar. Det er ikke spoilers. Så jeg må ikke sige noget. Yes. Det er virkelig det, jeg har ikke tænkt over. Jeg har ikke lige tænkt over, at man kunne se bunden, når du drak. Men det er sådan, at jeg, ligesom, jeg har lagt den, det jeg tror, det er. Du skuffer mig, du. Jeg har lagt det, så det er sådan, at jeg er bare lidt afsløret med en af dem. Er det virkelig trist? I know. Okay, er jeg fast på mit svar? Jeg kan godt lide, at vi faktisk begge er blevet enige om, hvad der er Fanta og Fanta Zero. Alle de andre, de er sådan helt volepykke. Okay. Det er godt nok, ved du, det er en af de hurtigste blindsmagninger, jeg nogensinde har lavet. Men jeg synes også, det er godt nok, fordi folk har lidt en tendens til at synes, vi er lidt for langsomme, så det er måske også meget fint. Fordi vi gerne vil være sikre, jo. Vi vil gerne vinde, ikke? Altså, jeg vil vinde. Problemet er, at nu kan jeg ikke få lov til at ændre en vis ting, men det er sådan, det må være det. Er det, fordi jeg havde ret? Det finder du ud af. Okay. Skal vi tage det for en ende af? Nej, måske skal vi tage det for en ende. Måske skal vi faktisk tage dem, vi har været sådan, sikre på, begge to. Det synes jeg er sjovere. Okay, så skal vi prøve Fanta. Vi prøver almindelig Fanta. Skal vi se, om det er den normale Fanta. Den er vi 100 på, og vi lagde det med det samme, og det er Fanta. Lol. Ja, den kunne vi godt smage. Wow, nice. Så er det 3 point til hver. Man kan sige, at det var nok den, der smagte mest sukkeragtigt, hvis jeg skal være ærlig. Det var også, at vi har jo 3 sukker appelsinsodavand, men jeg synes kun, der var en, der smagte af det, og det var Fanta. Jeg synes faktisk ikke, de andre smager sukkersodavand. Den her. Den bliver sjov. Den troede, vi var Fanta Zero, så...
Og nu lige have mig til at smage den igen. Jeg har aldrig smagt Fanta Zero for at være ærlig, så jeg ved ikke. Er den god? Den smager dyrere. Fordi hvis jeg kan det. Faktisk godt regne ud nu, at det er ikke Fanta Zero, og jeg ved faktisk godt, jeg tror godt, jeg kan gætte det. Jeg må ikke ændre mit gæt, jo. Jeg har lige sagt, at jeg synes, at det smager dyrere. Men jeg tror faktisk, det er Scorch Light. Tror du, det er Scorch Light? Jeg tror faktisk, det er Scorch Light. Skal vi prøve at se? Ja. Da-da-da-da-da. Nej, det er Scorch, der ikke er light. What? Okay, det er så vi er helt galt på den. Den er slet ikke light. Okay, det er helt almindelig Scorch, det der. Og se igen, det der, hvor det er lidt sjovt, fordi det betyder, at der faktisk ligger et light-produkt. Som vi, der er et sted et light-produkt, vi har troet ikke var light. Og det er det, der er det spændende ved denne serie. Det spændende ved det her med at prøve at lave, er det light? Det er jo, kan det faktisk snyde os? Kan det faktisk snyde os, at vi tror, det er light, selvom det faktisk ikke er det? Præcis. Så vi okay, begge to gav på den. Det var ikke engang Fanta, det var ikke noget af det. Det well. Denne okay, hvad, her. Hvad har vi gættet her? Jeg har gættet på, at det er Freeway Light, og du har gættet på Squash. Squash Light. Ja, okay, vi har begge... Okay, begge vi har to har gættet light. Vi har begge gættet den light, men er det så? Det her er Fanta Zero. Jeg så det. Er det egentlig ikke lidt antiklimatisk? Det er mega antiklimatisk. Jeg kom til at se det, ikke? Men... Den smager monster dårligt. Den er virkelig ulækker. Okay, nu har jeg altså lige lyst til at smage den igen. Den er virkelig klam. Jeg kan godt forstå, okay, at det ikke rigtig er et produkt, de sælger ret meget af, for den er virkelig ulækker. Altså, vi har det mindste ret, at det begge to er light-produkt, men vi har ikke ret i, hvad brand der. Så indtil videre står vi lige. Jeg kan virkelig ikke lide eftersmagen. Nej, den er virkelig ulækker. Den smager ikke. Men hvordan kan det her være? De er så forskellige fra hinanden. Det er sådan, at man altid har den der med zero sugar, same taste. Okay, det reklamerer de faktisk ikke med på Fanta Zero. Nej, det kan zero, jeg det kan jeg sgu forstå, fordi... Fordi de smager virkelig forskellige. Den her, den er god. Den her. Hvad er det, torturerer dig selv? Den er virkelig, virkelig dårlig. Altså, den kan ikke anbefales. En af de dårligste, der har været indtil videre, for den, at være ærlig. Den var ikke god. Hvad så med den her over? Well, der har du har gættet Squash Light, eller jeg har gættet Squash Light, og du har gættet Freeway Light. Freeway! Hvad er det? Sig det Freeway. Det er Freeway Light, nej! Altså Samia, hun får 3 point for at være rigtig, og jeg får altså kun 1 point. Yeah, så Samia, hun fører med 2 lige nu. Jeg kan min Samsung soda vand, yay! Samia fører med 2 point. Okay, den snyder os i hvert fald heller ikke. Der var også en light, der ikke snyder os. Men endelig! Der er en light, der snyder os. Er jeg bedre end dig? Der er en light, der snyder os, og ved du det værste, ikke? Det er Squash Light. En af de to er Squash Light. Oh. Og en af dem er almindelig Freeway, vel? Ja. Det må det være. Okay. Det her afslører faktisk det hele, fordi vi har begge to sagt, jeg har sagt, det her er det squash. Yes. Og jeg har sagt, det er det freeway, og du har sagt det modsatte af mig. Lad mig lige prøve at smage. Jeg er mere for at være på tværs. Hvad er det, der holdning nu? Nej, jeg tror faktisk, det er rigtigt. Jeg tror, nå, det er rigtigt, okay, det jeg troede lige, du skulle er du klar til at finde ud af det? Det værste af det hele er, der er en af os, der ikke har ret. Fordi der er et light-produkt der. Det er begge to sukker, det er, hvad jeg skrev. Ja, faktisk. Så der er en af os, der ikke har ret overhovedet. Eller vi har faktisk begge to. Er der en af de her, der er helt forkert? Okay, det er spændende. Okay, prøv. Okay. Det her er Squash Light. Du gætter på, at du er almindelig squash. Det er det mest mærkelige det hele, ikke? Hvor var den normale squash? Den her. Hvad? Vi har byttet rundt! What? Det her gættede vi på, at det var Squash Light. Og det her gættede vi på, at det her det var squash. Lol, what? Jeg gættede på, at det her det var squash. Normalt. Du fik slet ikke nogen point der, men jeg fik så 1 point, fordi det var squash. Men... Okay. What? Så vi har byttet rundt? Vi troede, at light versionen var... Det er virkelig sjovt, fordi light versionen smager bedre. Det er meget usædvanligt, det her. Det er en lidt speciel en, må jeg sige. Altså, man kan jo vi er ikke kommet til at bytte rundt eller sådan noget? Altså, man kan sige, de ser også meget ens ud. Jeg kan lade til at sætte flaskerne med nu. Så skal jeg helt mindblown. Nej, jeg tror faktisk ikke, vi har byttet rundt på dem. Så light er faktisk bedre? Light er faktisk bedre, end den, der ikke er light. Se, det er sjovt, ikke? Det regner man altså ikke med, at man får det udfald. Det er lidt sjovt. Okay, vil du være, lad os få den og sidste. Og den sidste, det er Freeway. Freeway! Jeg vandt igen! Ja! Ja! Men jeg gættede den der 100% rigtigt, det synes jeg var
en sejr. Jeg kender den der rigtig. Jeg kender den her 100% rigtig. Jeg er lige glad med dig. Du kender kun en rigtig. Du kender kun et point. Så jeg vandt faktisk. Men jeg, yes! Men jeg var god. Jeg var god. Det var god. Yeah. Men ved I hvad, guys? Yeah. Det er faktisk en sjov konklusion, Inge. At de andre snyder sig ikke. Men squash snyder os faktisk sindssygt meget, at vi direkte byttede rundt på, hvad der var light og ikke light af den. Ja, det var faktisk lidt underligt. Og det var også overraskende, fordi jeg synes slet ikke, man kan smage forskellen mellem de to. Nu ved jeg godt, den normale squash er faktisk også den, der ikke har så meget sukker i sig. Den har kun 35 kalorier. Så de andre her, de andre to, der var med sukker, de havde alligevel 40 og 43. Måske kan det have noget med dig at gøre. Måske. Men jeg synes, det er en fed konklusion. Jeg synes, det er en sjov konklusion, men jeg er glad for, at jeg kunne gætte min Fanta med sukker, fordi det er ikke nogen hemmelighed, jeg kan bedst lide det. Altså, den var ikke så svær at gætte. Jeg elsker almindelig Fanta. Hvis det ikke var, fordi Exotic eksisterede, så var det nok en af mine yndlingssodavand, dengang jeg var lille. Ved I hvad jeg så vil sige nu? Jeg vil sige super mange tak for at smage i vores blindsmagning. Og jeg håber, at I synes, det var rigtig, rigtig spændende, og I måske også blev lidt overrasket, ligesom vi gjorde omkring det. Og hvis du gerne vil se mere blindsmagning, og måske også mere Er det light videoer, så skriv en kommentar nede i kommentarsektionen, fordi så kigger vi nemlig på kommentarerne, og så kan det være, at vi vælger dit forslag. Ja, men altså, det her, det var et forslag, I kom med, så vi kigger skam ned i kommentarerne og finder nye spændende idéer derfra. Yes! Og hvis du ikke vil gå glip af næste blindsmagning, så kan du altid gå ind og trykke på subscribe-knappen og klokken, så er du i hvert fald sikker på, at du altid får en notifikation næste gang, vi lægger en video op. Så ja, vi vil bare sige rigtig mange tak for at se med, og ja, bye bye!